Velkommen. I dag, Jo, hvad så? I dag der spiller vi Oliver Payday. Sally. Hvad? Ja, og... I dag der spiller vi... Oliver og mig, vi har været venner i 6 år nu, som ja, og vi er lige begyndt at spille Payday sammen. Og jeg er bedre end Oliver. Faktisk. Shh. Det er en secret. Du fortæller det seriøst, ikke? Nemlig Oliver gjorde noget, vi ikke vil fortælle. Ja. Det er en hemmelighed med Mods venner. Vi har kendt hinanden i 6 år, men lad os komme i gang. Og nej, det er ikke noget med hack. Nej. Det er det faktisk ikke. Det er Der er noget med, at hans bror var det ikke noget med. Jo, eller andet. Jamen det var noget med, at der var nogen, der havde logget ind på min bruger, og så havde han åbenbart spillet noget Payday for mig, og så... Jeg så havde hacket ind på der. Ja, og så var jeg kommet op i level 500, tror jeg det er. Eller... Ja, 600. Nej, 500, fordi... Ja, 500. Det er mig, der viste 6. Nå, ja, okay. Men det... På en måde, så synes jeg, det er godt, men på en måde synes jeg også, det er irriterende, fordi... Det er ikke fedt, at nogen de har været inde på min profil og sådan noget. Nej. Jeg fandt ud Som I kan se er Olivers våben bare ikke golden, ligesom mit er. Mit våben det er en AK-762, men jeg vil ikke lige fortælle, hvad dit våben er. Ja. Det er dem. Mit, det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved det faktisk ikke, jeg har bare kaldt den The Treasure. Og det og her, det er The Killer. Det er The Killer, og så har jeg Screams kniv. Og det er hans pistol, han kalder om sin pistol. Min pistol det er en ASP-45. Og min suppressor det er en Ninja Suppressor Jungle Camouflage. Og vi skal lave Hugs and Revenge. Ja. Ja. Man kan have mange penge på den. Ja. Det er samtidig meget, meget svært, men det er lige meget. Okay, går vi ind... går vi larmende ind eller stille ind? Nej, vi går bare larmende ind. Vi har i starten. Okay, så jeg skal bare tage mit armor på. Nej, jeg er bare ved på vejen. Ja, så slår alarm. Ja. Jeg er lidt ligeglad lige nu, fordi det er vores første optagelse sammen. Okay, led efter nogle evidence. Oliver. Ja. Okay, jeg har fundet nogle evidence. Noget evidence. Jeg håber bare ikke spillet det crasher. Ej, jeg bliver vred. Skal... Ja. Ja, der er noget evidence dernede, ja. Ja, jeg havde taget en taske. Okay, det er rum der her. Okay, jeg går ned og leder efter planker. Okay. Så går jeg ned og henter det andet evidence. Ja. Og så kan man... Og så... I også kan se, så er jeg meget mere pro. Holy crap. Wow. Hvad fanden er det? Hvem er det, der skyder? Altså, jeg skyder, men det er ikke Det var dejligt. dig. Jeg kan se lys ovenpå. Jeg kan se en fjende. Oliver, så er der bare en fjende. Der er bare en betjent, ikke? Han går bare direkte forbi mig, som om han ikke kender mig. Eller har set mig. Ja. Fuck, luksus. Jo. Jeg tror lige, jeg har fundet det der keycard der. Jeg ved ikke lige, hvad der skete, men jeg kunne tage evidence gennem væggen. Wow. Vent lidt, jeg skyder lige ham her i hovedet. Professional. Find the hell, motherfuckers. Så er det den rode. Det er blevet motherfucker. Jeg kan se evidence indenfor. Det ligger på det ligger på et spisebord. Hvor fanden vil politiet egentlig lige dem?
lægge evidence ud, eller lægge evidence udenfor. Jeg ville fandme grine, hvis de beviser blev stjålet i virkeligheden. Jeg kommer så på det jo, så på det jo, så på det jo. Vi kommer nok til at Og jeg linke til bruger de videoer, hvor vi laver sammen, der kommer vi til at linke til hinandens kanaler. Ja, Fordi at jeg kommer til at gøre lidt indviklet ting. Jeg henter dem bord. Det bord. Oliver. Hvad? Jeg henter det. Jeg havde hentet fra et bord af. Der var mere derfra. Jamen, jeg henter det der bord, der vi skal bruge. Nå, bordet. Jeg forstod ikke lige, hvad det Ja, var. altså, det... Altså, B-O-R... B-O-R-E-D. Jeg kan godt stave til bord. Okay, hvad fanden er I fucking motherfuckers? De er Hvis lige hernede. snart vender mig om, så begynder de fandme at skyde på mig igen. Fucking bitch. Hvis I synes, Oh fuck, Martin, jeg fik et chok. hvis I synes, Martin han bander meget, så skriv det gerne ned i kommentaren. Skriv gerne i dem Begge kommentarer, hvis chat, eller I ser begge videoer. comment. Skriv gerne i comment, hvis I synes, jeg skal lade være med at bande alt for meget og sådan noget. Ja. Ja, det skal være sådan, at I også har lyst til at være inde på vores kanaler. Ja. Nu ved jeg godt, det er naturligt, at folk de bander så meget, men ja. Danmark er faktisk det land med... Danmark er faktisk det land i hele verden, der bander mest. Ja, men det gider vi ikke høre om. Nej, ikke i dag. Nej, i dag der er det sådan en god dag. Jeg har også spist lidt Selvom slik det nu. er aften, vi filmer. Jeg spiser meget slik. Ja, meget. Jeg kan slet ikke tælle så meget, han spiser. Ej, det er Jeg har nok over 30 ton slik i min mave. Og jeg vejer ikke engang 30 ton. Jeg opgraderer lige thermal drill. Fordi så... Hold lige. Jeg har fundet evidence. Okay, jeg har lige opgraderet... Jeg var lige inde i det her rum her. Jeg har opgraderet det der bord der. Jeg Så tager ham. nu er det meget hurtigere. Jeg sagde, jeg tog ham. Ja, ja. Men Larmer det slet ikke, Ja. og det er så også... vi kan på en måde have vores ting brede, når vi sådan har planker for vinduerne. Ja, men de kan jo Der går stadig lige smadre op dem. lidt. De kan jo stadig Ja, det kan smadre dem. stadig smadre dem, men det tager bare tid. Oliver, der er nogen på vej. Jeg synes, vi skal have planker inde ved det der rum, der er lige ved siden af. Fordi når vi løber det er forbi, så kan de Jamen, det er snipe det, jeg er i os. gang med at samle ind til. Okay. Bare lige det øverste del her, hvis du kan det. Altså, der er en dør med 3 vinduer. 3 planker skal du have. Nej, det er umuligt. Der er kun 2 sæt tilbage. En fed SWAT bitch, mand. Værsgo, han har skudt mig, mens jeg er ved at lokke den her lås op. Eller mens jeg pikker det, eller lås den her lås op. I'm done! Ej. Du skulle virkelig have set det. Jeg lavede det bedste kill. Der var en politibetjent, han havde ikke set mig, fordi jeg stod bag ham. Så går jeg bare hen med min kniv, så bare hugger i ham. Det gjorde jeg det samme, Oliver. Der var en professionel betjent, ikke? Han løb bare forbi, eller special sport. Ja, han løb bare forbi, fordi jeg ikke havde gjort ham noget, som om at han var helt ligeglad. Jamen, ja, som om, for sådan på en måde at sige, jeg har ikke gjort dig noget, jeg er ligeglad med dig, du kan gå fri. Og så skyder jeg ham bare, og så lægger han bare død på gulvet efter 2 skud. Jeg tog sniperen ned. Godt. Bordet. Det tager jeg mig af.
Fordi jeg kan upgrade Tak. det. Die! Help! Help! I found planks! I found planks! Nå, Fed. farvel Martin. Ej. Nej, lad være! Oliver! Oliver, hjælp mig! Hjælp mig! Nej, du skulle jo ikke tage plankerne! Fuck dig! Det var mine planker. Oliver, du er fucking dum. Jeg havde allerede deployed ammo back. Jeg havde da ikke deployed. Havde jeg? Nej, jeg havde. Jamen, jeg havde... Nå, ja, okay. Så sidder der en SWAT-betjent lige ved siden af mig. Så kigger jeg bare hen imod ham og kigger på ham i cirka 10 sekunder, så skyder jeg ham bare i hovedet. Hvis I synes, det var ondt, det der jeg gjorde med Martin, med at jeg bare tog plankerne i stedet for at hjælpe ham op, så skriv det. Så skriv det venligt i comment. Ja. For jeg har faktisk ret såret lige nu. Hvad Best griner du friends af? leave. Okay, hvad griner du af, monkey face? Der er 90 sekunder endnu. Halvandet minut. That Du skal kill. fandme ikke være heroppe, din fed bitch. Oliver, jeg har fundet et vindue. Et vindue. Ja, det er nok lidt... Det er nok det nemmeste at finde. Jeg har fundet... Nej, det er øverst. Her, kom. Kom lige hen til mig. Nå, ja, det er øverste, men... Hvorfor... Ja, men det kan de jo ikke skyde ind af. Cool. De kan jo ikke... Det kan de faktisk godt. Ja, men... Hvad er chancen for, at de rammer Ja, en der er af? en fed bitch. Bander godt nok meget, altså. Han stod og skød på dig. Ja, det er da lige meget. Jeg kan tage det. Jeg tager bordet. Oliver, hjælp! Jeg kommer. Skøn dig! Jeg kan jo ikke løbe hurtigt med den her armor på, altså. I er på vej ind til bordet. Mange tak. Jeg tager mig af bordet. Ja, jeg skal fandme snart hen. Hallo, hvor fanden er det fucking ammo bag? Jeg håber bare, den video, den Selvfølgelig faktisk skal jeg til bliver at optaget. nedenunder. Jeg håber faktisk, den optager. Hvis den ikke gør det... Det skal... Jeg kan jo ikke se det oppe i hjørnet. Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg, om Jeg den skal- optager. Jeg kan se, om jeg optager oppe i mit hjørne. Hey, Den lyser grøn, når jeg ikke optager, så rød, når jeg optager. Jamen, man kan minut. bare ikke se det på videoerne. Et halvt minut tilbage. 25 sekunder. Okay, jeg kommer op med nyt ammunition. Af for 20 satan, jeg- sekunder. Jeg skulle lige have sagt 90, men Jeg blev fandme lige skudt. 15 sekunder. Gider ikke lige at fuck af med jer. 10 Tak. sekunder. Tværmod, jeg står klar. 5 sekunder. Jeg kan som sagt se, at jeg sidder klar til at nakke ham der. Okay, Oliver, du åbner. Og som sagt, hvis jeg nakker ham, Oliver får ikke nakket ham med et skud. Shield! For helvede også, mand. Jeg skal nakke dem bagfra. Ja, men jeg tog bare min kniv. Okay, tag en task. Jamen, vi kan da ikke flygte med dem endnu. De kommer ind fra vinduet af. Hvilket vindue? Ja, eller den der... Hallo, hvorfor kan vi ikke tage nogen af vores tasker? Jeg kan ikke tage en! Du har en på, jo. Nå, ja, som sagt kan jeg klare mig faktisk med kun pistol, hvis det er rigtigt. Det er jo fuck, man kan ikke udlægge. De får lige vores hostage, Oliver. Hvorfor? Fordi at vi har ikke noget at bruge ham til. Okay, kom herud.
Jeg tager mig bare lige af noget politi. Kom over. Her. Der hvor panikrummet var. Værsgo, her kan I få ham. Nej! Jeg kommer. Vil du hellere komme op, hvor du ikke skal være bange for at blive beskudt, eller vil du hellere blive beskudt? Altså, jeg vil altså godt... Oliver, du løber ned, jeg kaster dem ned til dig. Okay. Eller jeg prøver på at ramme. Nej, bare kast dem ned til mig. Bare kast dem ned til mig. Ja, der er en nede ved dig. Fuck Okay. dig! Der er en, der har en bag. Ja, det skulle ikke undre mig, at der er en, der har en bag. Hvor er han henne? Det slap han ikke godt fra. Oliver, her. Jeg ser, om jeg ikke kan tage dem sådan her. Nej, fuck, det kan jeg ikke. Vi skal gøre det hurtigere, siger han. Ja, jeg er en højne igen. Bare smid dem ned fra altanen af til mig. Ja, men jeg er skud. Der var jo en, der var ved at tage en. Ja, okay. Den bag skulle jeg jo lige have tilbage, ikke? Jo. Har du tænkt på det? Måske. Okay, værsgo. Og lige nu er jeg bare flyttet, mand. Oliver. Ja. Er der flere deroppe? Ja. Vi har 7 i alt. Vist. Shield! Hvorfor fanden kommer du op igennem vinduet? Det gør jeg da heller ikke. Are you a change? Hvordan fanden kan du have helt liv? Jeg har jo fuld armor på. Det vil sige, at da du tog fuld armor på igen, der fik du nyt liv. Nej, Okay, jeg har Oliver, hele jeg tiden kommer ned med den sidste. Jeg afleverer den sidste. Okay, så går jeg i position. Nej! Motherfucker! Yes. Income! Tager vi så også lige en anden bane? Eller stopper vi? Det er op til dig, om vi lige skal stoppe nu hurtigt. Jeg tænker, skal vi ikke lige tage en bane til? Jo, og så stop der. Jo, jeg ser lige, hvad klokken er. Den er 9. Most downed Eagle, first Eagle Gamer.dk 3 gange. Yeah, jeg den har været mest gang, yay! Det er samme Yes, ting. 2 lions. Du fik Peugeot-mærket. Nej, der er 2 Jo, Peugeot har en tiger. en løve, men okay. Altså en løve, det var en løve. Vi tager nightclub, okay? Ja, den vil vi gå med. Hallo, jeg har lige modificeret min endnu en gang. Jeg skal faktisk prøve på at få denne her nede. This is a butcher mod pack item. Den har jeg så allerede. Ja, den fik jeg med i. Men ellers har jeg faktisk snart fuld opgraderet alt væk på. Okay, er du klar? Nej, vent lidt. Jeg lige se, om jeg kan sælge nogle masker. Det kigger jeg altid ind på efter. Den her kan jeg ikke sælge, det er fucking ærgerligt. Oliver, vis lige din seje mask. Din seje gasmask. Nå, ja, min seje gasmask. Ja, den er fucking fed. Det er... Den er fucking spooky og fed på samme tid. Ja. Færdig at jeg bruger med sikkerhedshjelm. Altså, jeg har den også. Det er mere sikkert. Militær- Ja, hallo, skal vi ikke Jeg have har to. sikkerhed? Ja, altså... Du har Iron Man skill. Ja. Nej, Oliver, tag den anden der. Den her. Ja. Tag den. Okay. Kom så, jeg er klar. Vent lige, jeg tager lige den melee weapon. Fordi det er en fest, så tager jeg Vent lige lidt. en... Fuck, jeg skulle til at tage noget af dem. Nå, men det tror jeg stadig godt, du kan nå. Nej. Jeg tror bare ikke, du kan købe noget nyt. Jo, jeg kan stadig gå ind og ind. Ja, jeg tror bare, du kan bare ikke købe noget nyt. Okay, loadout. Nej, der kan jeg se, det er mine våben.
Det er den her, en golden AK. 762. Det er min yndling af dem her. Og nej, Oliver og mig er ikke kærester, vi er kun venner. Det tror jeg nok, jeg tror nok ikke, de... Ja, altså... Ja, men det er så, de bare ved det. Altså, nu tror jeg, altså, venner der spiller, så tror jeg altså ikke, det betyder, at man er bøsser, bare fordi man spiller sammen. Nej, men det er der nogen, der spiller sammen, som der er bøsser. Skal jeg bare tage vores maske på med det samme, eller? Nej, vi går stealthy. Ej, come on, kan vi ikke bare tage vores maske på med det samme? Okay. Det er Okay. Ja, jeg har optaget i 20 sekunder, eller nej, ikke 20 sekunder, what the fuck. 20 sekunder, det... bare tag masken på. Sorry guys, you're not on the list. Operation Breakout! Equipping the armor. Stay down. Okay, jeg går hen, jeg tager det Der ene. står 2 civile ihjel indtil videre. Jeg tager det der skab der. Jeg er her deroppe hænge. Oliver, jeg skulle sidde og lære ham nogle mange ting lige i starten, før han fattede det. Jeg er altså ikke noob. De stod og gemte sig 4 mand op på det der, 5 mand op på det der kontor der. Use the drill. Sebastian er på. Nej, men ham gider vi ikke snakke med. Ikke fordi vi... Oliver, husk pengene på bordet. Ja, prøv at se her. Nå ja, det minder mig også om, at Prøv at jeg se, skal jeg til kan- Oliver. Yeah, I'm talking to you. Prøv at se her, prøv at se her, prøv at se her. You twat. Jeg glæder mig faktisk til næste uge. Hang on, we'll get on top. Altså, sig mig lige, at har du brugt kart her, eller hvad? Ja, Men men hallo, hvis de havde åbnet... de stod Oliver, 6 hvis de havde personer åbnet- heroppe. Oliver, hvis de havde åbnet selv, ikke? Så kunne vi have brugt kartet det andet sted. Nå ja. Men de, Nu skal- hallo, de Ja, stod det har jeg 6 gjort, ikke? personer heroppe. Hallo, jeg vil lige prøve at lave det der jump der. Se, I det believe er I bare... can... Ja, men det var også fordi, du slog Nej, det- hovedet ind mod noget. Bad music, og så Ej. er der intet på. Jeg løber derop. Oliver, Ja, Oliver, ja, hvad nu? der sidder jeg så lige på kanten, ikke? De kommer ind Af det, op der, ved toppen. af det der vindue der ved midtgangen, ikke Oliver? Og så sidder jeg sådan og har min laserpointer stikket mod en. Og det er bare så godt, fordi så sidder vi bare og kigger på hinanden, indtil jeg skyder ham i hovedet. Jeg kan pick the lock. Det burde jeg sådan og sådan. Det sætter jeg sådan lige, eller... Det Martin, det Martin, så Martin. fucking godt ud. Martin, jeg kan åbne uden drill. Oliver, kom lige ned under. Nej, fordi jeg åbner lige uden drill. Så går det meget hurtigere. Nej, kom lige ned under. Nej, fordi jeg åbner Ej, pengeskabet. kom nu. med, Kom nu, der er en kvinde hernede, der bare står og kigger. Jamen, jeg står lige og låser den her op meget hurtigere end drill. Så skal jeg låse den anden derovre op. Hvor meget er der? En pose. Okay, kom lige ned. Og du skal ikke skyde hende eller noget. Prøv at komme hen til mig. The escape van will be in an alley nearby. Ja, jeg vil godt have noget whisky. Hun står bare som om, Hvad er der noget ikke sker. whisky? Hun står bare som om, der ikke er sket. Hun ligger altså nede på jorden. Det er mig, der står hun op. Ej, what? Det kommer til at Ja. se sjovt ud på cam. Eller på optagelse. Okay, vi skal over i det andet rum. Ja, det ordner du. Bare den nederste. Okay, jeg er bossen her. Jeg er bossen her. Yes, jeg ramte. Ej, det lyder som hvis man er på toilet. Yes, jeg ramte. Yes, jeg ramt. Down on the ground. Ej, det mente jeg ikke. Det der, det er Nej, det er mig, der skulle det. Kan du egentlig ikke åbne? nej, jeg kan. Det var kun safe, jeg kunne pick the lock. Hell! Nobody move. Down. Damn, motherfucker! Isn't your day, is it? Prøv at se her. Prøv at se dig skide. Ellers snart.
Jeg skider ikke. Det Og siger jo ikke overhovedet ikke går på toilettet. Ej, 100%. jo, jeg går på toilet. Jeg gør det bare ikke lige nu. Og har Det er bare sådan, man Kirsten sidder Berg bare og gamer på toilettet. Ja, hvis jeg kan høre nogle lyde, så er det Jeg bare... kender en, der hedder Lauren, ikke? Fra den klub, jeg går på. Hun Ja. kan se... Nogle gange er hun en halv time om at være på toilettet. Det kan måske En være, halv hun time har, til en time. det kan være, Hun hun sidder har bare ondt i maven. og spiller derude. Hvad? Jeg kender en, der hedder Lauren. Hun sidder bare og spiller ude på toilettet. Der er mange gange, hvor jeg har oplevet, at hun Hey, vent lige. er derude og i Har du lagt op mærke til, at vi time. næsten ikke har noget fjendskab her? Der kommer næsten ikke nogen. Det begynder faktisk at komme nu. Move. Follow my lead. Jeg restarter. I'm too crazy. Okay, 40 sekunder. Crazy. Baby, don't take me on the ground. Hey, Houston, come on. Og det er heller ikke længe siden, at det er sådan, at man skifter skole på grund af mobberi. Ja. Men ellers gik Oliver og mig, vi har faktisk mødtes faktisk hinanden i 0. klasse. Jeg kendte hinanden 6 år. 6 år. Yes. Ja. Den eneste måde, vi kan holde kontakten, den eneste måde, vi kan holde kontakten ved, det er stort set om Skype. Vi ser det på samme tid. Friends. Hey, du har 9 10, du skylder mig et sodavand. Batter! Fuck, jeg sigter dårligt. Jeg beskytter dig fandme. Get moving. Okay, come along now. Okay, jeg unlocker pengeskabet Okay, jeg står og med... holder vagt hernede. Du må gerne stå bag ved mig og beskytte mig, fordi jeg står og låser op. Altså, jeg står nede ved døren. Oliver. Ja. Så jeg håber bare, der er 3 bags med cocaine. Coke. Med Nej, cocaine. coke. Coke. Det giver 50.000 per task. Hallo, det er sådan, jeg så sådan en video, så er det bare sådan nogen, der siger sådan, jamen, vi har coke i bagagerummet, så politiet de undersøger sig lige, så er det bare Coca-Cola. Fordi i Amerika, der bliver det bare sådan, der er nogen, der siger, coke. Kast det ned. Kom. Nej, jeg tager den. Bare gå hen ned og tage den anden. Oliver! Good luck, my Vi friend. går ud med det. Vi går ud til bilen med det her. Vi går ikke ovenpå med det. Nej, det gør vi heller ikke. Det er let. Jeg løber ud. Ah! Hvorfor er det altid de dårlige politibetjente? Ej, jeg gik... Hvad med at dø der? Klasse! Det der, det kommer lige til at se på videoen, det er bare fedt. Kom nu. Kast den. Jeg går ind i bilen. Tillykke. Der var slet ikke noget at sige. Okay, Oliver. Kom herud. Kom ud af bilen. Jeg kan give dig et achievement. Hvorfor? Okay, er du klar til at gribe den? Ja. Move it. Okay, grib den i luften. Prøv at kaste den op. Yes! Jeg greb den. Fik du en achievement? Nej. Prøver du at kaste den til mig. Fordi vi skal alligevel have den. Den ligger derovre. Der er en achievement. Nu! Hvorfor du kaster dårligt? Oliver! Kan du Jeg vil gribe bare den? kaste den i bilen. Jeg kunne godt... Du er ude af bilen! Nej, jeg sidder bag dig. Bilen. Jeg vil gå ud af bilen, så vi du dig, så der ikke kommer indkom. Og så bare stå og vente på, at du kigger ud af bilen. Jeg kan købe noget nyt.
Jeg kan købe noget Du flashlight. er bare sådan, jeg kan købe noget nyt. Noget flashlight, yeah. Det er lige hvad jeg vil have, yeah. Ej, jeg fik ikke en mask. Nå, jeg fik en mask alligevel. Miss Mannequin. Nej, mister. Nej. Så skulle der stået MR. Prøv at se, The King of Eagles. The Eagle Gamer.dk. Yeah. Slutter vi den bare nu, eller hvad? Ja. Vi ses. Eller som man siger, her er det børnene. Vi ses. Ja, der kommer sikkert en ny video. Den her video, den bliver uploadet i morgen, som så er lørdag for jer. Hej hej.